Hej så alle sammen, Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lave den her video, hvor jeg viser mine bøger fra 3. semester på Universitetet i Aalborg, hvor jeg så er sommerfagingeniør, så de er to ud af de tre bøger, som jeg skal bruge på 3. semester. Og det her er også en samtidig en shoutout til Robin Kaja, som også skal være datalog, som er næsten det samme som sommerfagingeniør, så... Ja, jeg vil gerne åbne den her, men for at være lidt mere original og ikke bruge en eller anden form for kniv eller nøgle eller sådan en ting der, så har jeg brugt en lidt anden metode, som hedder ingeniørmetoden, som går sådan her. Boom. Så har vi gjort det som en rigtig ingeniør. Jeg hader, når folk de vil unboxe, så tager det 1000 år at åbne de forskellige ting. Nå, men som man kan se, så har vi noget omkring algoritmer, introduktionsalgoritmer og designing interactive systems. Og der er tre bøger, jeg skal have, hvor de er de to af dem. Den tredje, det handler omkring software development, hvor jeg skal udvikle software selvfølgelig. Jeg har ikke købt den bog endnu, fordi jeg ikke ved, om jeg skal have den engelske udgave, eller om jeg skal have den danske udgave. Fordi det kommer an på, om vi skal have den engelske eller danske lærer. Så det ved jeg ikke endnu. Så ja, lad os lige hurtigt gå igennem det her. Man kan se, at der er bogen her. Lad os lige prøve at sammenligne det med computersystembogen. Man kan se, at computersystembogen den er en del større. Ja, den er noget større. Den er lidt større end den der. Og den handler omkring matematik. Så lad os lige hurtigt gå igennem, hvad det handler om. Blum blum. Det ser ikke så værst ud. Men okay. Det er noget omkring grafer, træer, binære træer og sådan noget. Så står der inde i dynamisk programmering, greedy algorithms, og den faktisk læst meget omkring binary search, der har jeg faktisk også læst omkring i sidste semester, noget omkring quicksorter, heapsorter og sådan noget, der har jeg faktisk også læst omkring sidste semester. Divide and conquer, det er en rigtig god ting at huske på i programmering, en rigtig god ting at huske på, divide and conquer metoden til at programmere på, sådan noget omkring det her, designing. Og det er faktisk meget brugervenligt. Det ser faktisk meget simpelt ud, det her. Jeg kan godt lide, der er masser af billeder. I forhold til den bog, der er i hvert fald. Så er der masser af billeder. Det kan jeg godt lide. Og hvad handler det her omkring? Det handler om omkring. Essentials of designing interactive systems. Og tekstanalyse og design. Det er faktisk en rimelig stor del, det er design jo. Så ja, vi kommer nok sikkert ind på, hvordan man designer et godt program eller sådan noget den stil. Web 2.0, agents and avatars, memory, cognition, sort of design, evaluation, og sådan noget. Men i hvert fald lige de to bør. Og jeg vil gerne lige hurtigt give et shoutout til Robin Kai, som også skal på universitetet. Så tillykke med det, og jeg håber, du får det fedt over på universitetet i Odense, var det ikke? Du er ikke Odense, du skal jo? Jo, du er i Odense. Og jeg håber i hvert fald, at du får det mega fedt derovre. Nu skulle du være datalog, så det er næsten det samme som software. Så ja. Tak fordi I så med, og hvis jeg har nogle spørgsmål, så stil dem ind i kommentarsektionen. Så